sådan. Jesus. Okay. Må jeg godt lægge mig tilbage? Nej, jeg skal bare sætte dig så tæt på som muligt, så jeg kan få den lige. Og du gør det mega hurtigt? Jeg skal nok få lov at gøre det hurtigt. Det vigtigste er, at du trækker rigtig roligt og dybt igennem med sådan nogle store, lange bevægelser. Så man gerne kan høre det, så du selv kan høre det, så du kan høre det under kontrol, ikke? Ja. Ikke noget med at snakke, altså selvfølgelig må du godt sige, det går ondt, eller sige af, eller sådan noget, men lad være med at bevæge hovedet for meget. Ja. Og lad være med at snakke for meget. Hvad gør du, hvis jeg lige sådan laver den der? Så går det godt nok galt. Så skal vi til at tage det ud, og så gøre det om igen. Så længe du bare sidder stille og trækker vejret, og så lige trykker hende sådan, så kommer vi igennem det her sammen, okay? Okay. Det er godt? Ja. Så trækker du vejret godt igennem næsen. Ja, det tror jeg. Vil du trække vejret? Trække vejret godt. Skide godt, Tøsen. Bum. Og presser. Det er godt, Kimi. Oh my god. Oh my god. Holy fuck, det går ondt. Fuck, hvor er det sej. Du er mega awesome. Oh my god. Jeg har aldrig følt så stor smerte for. Ja. Den sidder lige i maven, så det... Sidder den lige? Please sig den sidder lige. Den sidder lige, så Sidder den lige?